af Kirsten Nebbe Rasmussen, den fynske robovalg, får nu endnu en indbygger med millioner i bagagen. Enrico Krogiversen, der tjente millioner på at sælge sin del af robotsuccesen Universal Robots, går nu sammen med Vækstfonden om at satse 100 millioner kroner i et nyt fynsk roboteventyr. Stort behov for udstyr til robotter, det er virksomheden OnRobot, der får glæde af millionerne. OnRobot producerer gribarme og sensorer til robotter, og dem bliver der stort brug for i fremtiden, forudser Enrico Krogiversen. Robovalg er et populært udtryk for den fynske klynge af virksomheder, der arbejder med automatisering af robotter. Der er ca. 120 robotvirksomheder i klyngen. 43% af virksomhederne er etableret efter 2010. I januar anslog en ny rapport, at 3.200 mennesker på Fyn nu arbejder med robotter. Alene sidste år blev der skabt i alt 600 nye robotjob på Fyn. Mange af virksomhederne har dog svært ved at skabe kvalificeret arbejdskraft, blandt andet robotingeniører, som må lokkes hertil fra udlandet. Der er ingen tvivl om, at antallet af solgte robotter er stærkt stigende, og de skal alle sammen bruge en griber eller en sensor. Og det er den bølge, vi har tænkt os at ride med på at få en fremtrædende international position, siger Enrico Krogiversen. Læs også, Fyns roboteventyr trækker arbejdspladser hjem fra Kina samtidig med millionsinvesteringen i OnRobot lægges virksomheden sammen med to nu tidligere konkurrenter, amerikanske Perception Robotics og Opto Force fra Ungarn. Odense får hovedsædet. De tre virksomheder skal fremover have hovedsædet i Odense, hvor OnRobot lige nu har 80 ansatte. Målet er at skabe markant flere job og nå en omsætning på en milliard kroner over det, investorerne kalder en kortere årrække. Det er lige nu rigtig interessant med robotteknologien i Odense. Det er en solid platformer, og med det fyrtårn, vi har i Universal Robots, er det faktisk endnu nemmere at skabe flere virksomheder, der kan trække beskæftigelsen fremad, siger Christian Motfeldt, der er direktør i Vækstfonden, der har bidraget med størstedelen af de 100 millioner kroner til OnRobot. Læs også, RobotGuld, amerikansk gigant køber fynsk robotvirksomhed for 1,7 milliarder kroner. Odenses robotklynge, der kaldes RoboValley, består lige nu af over 100 små og større virksomheder og har over 3.000 ansatte. Odense fungerer rigtig godt for os. Der er et godt miljø rundt om hele robotbranchen, og der er gode folk, siger Enrico Krogiversen. Læs også, kronisk hovedpine i Odenses RoboValley, ikke nok kvalificeret arbejdskraft.